Hvad siger du, Jørgen? Det må gå endnu konkurrere. Hold bare videre, Claus. Der er slides i den. Hvad laver I, Jan? Ja, lige nu vil vi prøve at sætte Signes værelse i stand. Det skulle være meningen, det var hende, der fremover skulle opholde sig her, så vi kan få det til at se pænt ud. Nu er det altså vinduet, der går sådan ordentligt. Det bliver godt. Hej, Nina. Nu vi snakker om nye sikkert Vi skal lige have lidt til hjemmevideoen her. Ja, og sæt ind. Ja. Sker der nogle ulykker snart? Prøv at skubbe til alle. Har slides i det? Hvad siger du? Har slides i det? Ja. Det ser effektivt ud. Ja, det er bare en dum opstilling. Det er nemmere med en væg. Ja. Men derfor så er det her kæmpe fordel af rullende at komme til, at man skulle stå med en kost. Så man gjorde det ikke. Ja. Jeg skal lige snakke med dig. Ja. Hvad er det, der foregår her? Ja, vi er ved at sætte det hele i stand. Værelser og det hele lofter og væggene skal males. Du ser, vi har lagt papir ud, så de ikke kan sprøjte. Vi har været så heldige, der er kommet, jeg tror det er 6 unge mennesker, der er kommet, der er gået i gang her over det hele. Så det er en fornøjelse at bare skaffe materiale frem til. Ja, det er dig, der står for i stand til at se den her del af Jeg det. har ansvar for den her afdeling, ja. Ja, hvad skal det bruges til? Det er især til ungdomsaktiviteter. Forløbig har vi regnet med at være lege de første 3 værelser ud. Ja. Og så kan vi så rykke dem ud efterhånden, som vi får brug for. Men jeg har travlt, jeg løber. Okay du. Hej hej. Op igen. Ja. Den er jo pillet ned. Det er bare et større møg, som vi går i her. Ja, det bliver spændende.
større. Og 3 værelser. Ja. Det er også revet ned. Men jeg ikke var der ikke 4. Nej, 3, ikke? 1, 2, 3.